Der er kommet helt nyt merch, hvis du kunne tænke dig noget, så husk at smide ned på linket i beskrivelsen og bestil det, inden det er for sent. Hej sammen og velkommen til endnu en video på kanalen, og i dag, der er det simpelthen en reageringsvideo. Vi skal reagere igen til øh, en hel masse af mine gamle videoer, og vi har gjort det et par gange nu, og, øh, og det var faktisk, det var ret spændende sidst. Og jeg har rigtig mange gamle videoer, så ja... Øh, så, yeah det var egentlig ideen for den her video. og Jeg har facecam på i dag. Igen i dag. Det, er, det er faktisk, jeg tror det er et halvt år siden, jeg undersøgte det lige. Det er et halvt år siden, jeg sidst havde facecam på. Så for alle jer, der måske er kommet til siden der, og ikke har set nogle af mine gamle videoer. Det er mig. Ja, jeg er mig simpelthen. Og så for jer, der måske har set mig. Så har jeg lige fået nyt, øh, nyt hår. Mit hår, det var sådan meget, det lå meget ned før. Sådan ned siden, ikke? Men nu, nu er det sådan, ja, det, er godt. <laughs> yes, i hvert fald, så har jeg fået et par... Gamle videoer frem her, og, øh, og dem tænker jeg egentlig bare, vi skal se på, fordi jeg var ret cringe, vi var alle ret cringe Og jeg synes at jeg vil gerne dele nogle af de mest cringe moments med jer Som jeg har, hvorfor har jeg hovedet det Og alle de her videoer de ligger på min kanal Jeg har med vilje valgt Og min allerførste video som jeg har reageret til Den har jeg faktisk også op på min kanal lige nu Så I kan bare gå ind på min kanal og sortere efter ældste Og så kan I simpelthen se min, Mine ældste videoer Vi kan lige prøve at gøre det det her det er min ældste videoer, jeg har reageret til sådan den her, og jeg har reageret til, ja, nogle af dem her. Men jeg har også fået nogle andre frem, som jeg synes var lidt sjovt, måske også nogle, der er lidt senere. Jeg har også fundet nogle frem, der var sådan fra hernede af og sådan noget, som er stadig af to år siden. okay, det skal vi ikke gå ind på, yes. Men i hvert fald så lad os egentlig bare hoppe frem til den første, jeg har fundet. Den hedder GGPP episode 1, Easy Life. Og hvor live er med y, fordi der var man, der var man hip dengang, man sagde live med y. Det ved jeg ikke, hvornår var det i? den 30. august 2016. Og hvad er det i dag? Det er 2019. Det er to og et halvt år siden. Det bliver godt. To og år siden. Mig for to, to og år gang. siden. Og velkommen til en serie på den her kanal. Ja. Den her serie, den hedder... jeg tror bare, jeg kalder den GG Fordi yes. vi spiller ind på en server, der hedder GG PvP Og vi skal spille noget PVP, og det bliver GG. Ej, der havde jeg sgu humor dengang, det kan jeg godt mærke. Det var sgu noget af det gode. Vi skal spille, okay men kan I, ja, er der nogen af jer der kan huske GGPP? fordi det var jo en, øh, det var en pvp server, dengang kit server, som var virkelig hype Og alle spillede på den og sådan noget, og det skulle jeg selvfølgelig også gøre Og øh, jeg ved ikke om i kan huske ja, det dengang, det er jeg tror den er, den, er, den er lukket ned nu Jeg har set øh, et par eller fem youtuber Ja, øh, der, der var, var mange youtuber som lavede det jo den her kanal, så jeg tænkte okay, vil du hvad øh, Okay, men i hvert fald lad os lige lidt, lidt ind, fordi i kan se min pack det var en øhm, det var en texture pack som var meget øh, som var meget hvad hedder det øh, altså den havde ikke nogen textures nej sådan en stor ting den havde en en pixel og det var hele blokken det var en farve og det er simpelthen bare fordi at min computer den var så dårlig så jeg blev nødt til at have en eller anden texture pack på og så, så havde jeg også en øh, så, så kunne jeg også sige ej men jeg har bare en pvp texture pack på fordi så kan jeg pvp bedre eller noget det var slet ikke derfor det var fordi min computer var skrald så jeg blev nødt til at have en eller anden på Yep, kan I se, jeg jeg blev, jeg blev rigtig god til PvP Nå, efter at have den der text ja, på der. Det var, det var mig. Oh yep. shit. Er... Oh, bandet lige der. Åh, oh, det, skal vi, det skal vi ikke vise igen. Uh, hvad, hvad lavede jeg dengang? Um, <laughs> uh, yep. Jeg er ikke den bedste. Jeg er faktisk okay til PvP. Nej. Men jeg, jeg er bedre sådan til 1,10 PvP, fordi det er jo... Åh, oh, var der kommet 1,10 dengang? Og oh, der døde jeg. Så... Vent, var der kommet 1,10? Okay. Det var faktisk ret sejt. Åh. Oh. Der er der. der. er der. Sådan der. Easy der Se hvorfor. Der havde vi titlen. Så havde vi titlen Jeg går godt mærke, jeg skulle bare lige have sagt det der, den der frase Easy life, bum, der er titlen Direkte Næste gang jeg, jeg, starter en video, så siger jeg bare Jeg har bare vundet i lotto Jeg vandt sådan 50 kroner, ikke? Men jeg vandt i lotto Og så titler jeg bare Jackpot vinder af lot Har -ha vundet Jack er blevet millionær Eller Ja, det er sådan Jeg forklarer lige, hvordan, hvordan clickbait virker, jeg den, tror jeg Yes Dig, der, du kan lige så godt bare leve med det, også dig Leve med at dø, eller? Ved du hvad, Er I klar til at høre det bedste commentary, der findes i verden? Nå, jeg tror ikke, han kan os Bare, bare hør Jeg tror ikke, han kan os Og der, der, der Og der, der, get der. Der, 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 der Så, kan jeg uploade videoen nu? Er den 10 minutter lang nu? Den er 14 minutter lang, okay Ah, okay, så er der, jeg tror, jeg har nogle flere der Skal vi have en der-counter? okay, det er virkelig mærkeligt Oh, easy life. Oh. Easy I Den var der igen. Var der. Nu kan jeg putte Nu kan jeg putte så. Og så ser jeg det faktisk tredje gang, så det vil sige nu er det caps. Det er sådan en motto Først må du have den, så er det caps og så er det udråbstegn, og så må du have det spørgsmålstegn bagefter. Det er så begyndt på nu uh, i mine videoer <laughs> at have spørgsmålstegn bagpå. Wow, jeg ved ikke hvorfor, men det var bare... der. der. Okay, lad os prøve at over til den næste video, som jeg har fundet her, og det er faktisk også fra GGPP. Nu, nu, er vi nået til episode 3, det var sådan et stort hit, så vi var helt op på episode 3 den her gang. Og øhm... Det var åbenbart med en anden YouTuber, som jeg ikke lige kan huske. Han hedder åbenbart Mathias The Real. Øhm, det er mit første... Jeg ved ikke om... Jo, jeg tror faktisk, det er mit første collab, det der. Det er faktisk ret sejt. Jumper P3 og serveren crasher. Det bliver ikke mere spændende. Jeg glæder mig allerede til at se. Jeg tror, P3 er Protection 3. Øhm, men ja, det er simpelthen med Mathias The Real. Og jeg kan faktisk huske... Nu, når jeg hører navnet, kan jeg faktisk godt huske... At den her video... Det var en video, som vi havde aftalt, vi begge to skulle optage. Så han optog, og jeg optog. Og jeg havde sådan der 600 subscribers dengang. Og han havde 400 subscribers, så jeg var bare virkelig hype, og jeg var sikkert, jeg, var, jeg, tror, jeg var mega nervøs her, fordi jeg skulle optage med en, der havde fire gange så mange subscribers som mig. Det var ret stort for mig dengang. Eller det er stadig meget stort at optage med en, der har 4 gange så mange subscribers som en. Men i hvert fald, så optog jeg med ham her, og jeg fik endelig lov til at, hvad hedder det, og hvad hedder, det, tale med ham bare. Det var også virkelig sejt, og jeg, mens jeg talte med ham, så tænkte jeg bare, jeg tror faktisk, at han var yngre end mig. Men alligevel, så var jeg virkelig bange, fordi det var sådan, og han er, han er kendt og alt muligt, og det, jeg kan godt forstå det. Men i hvert fald, så skulle vi optage den her video, og så midt ind i optagelsen, så lige så siger han, jeg tror ikke, jeg, jeg tror ikke, jeg lægger nok op på YouTube alligevel. Så han, sådan, han tænkte, okay, jeg gider ikke optage med sådan en, eller jeg gider ikke lægge en video op med sådan en, der har så, så øh, få subscribers, og så, jeg ved ikke, hvad han tænkte. Men i hvert fald, han, har, han ikke sin video. Men så tænkte jeg, jeg vil stadig uploade min video. Og så, <laughs> ja, så uploader min lad os video. Lad os... sådan en video i dag, der sidder vi her sammen med? Mr. Spireplant. Wow okay, så det var simpelthen man ham, der først. vi skal spille ind på GG, så ja, jeg tænker bare, at vi, øh, han vil også, han vil også være lige nede i beskrivelsen. Og, ja, se, han recorder også, så han vil også være nede i beskrivelsen, fordi det skulle være så ud som om, at han også optog. Men det gjorde han åbenbart ikke. Jeg tænker bare, at vi ses ja. intro, hvor at vi går i gang. Yeah. Hey. I dag. Ja, jeg havde, jeg ikke sagt nogle intro. Vi ses efter introen, så var bare random cut. Og i dag, fordi jeg tror, han havde en eller anden intro, så var det bare sådan, dø, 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 du ved, en af de der introer man havde dengang, som man kunne lave. Jeg tror faktisk også, jeg har den. Vent, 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 vent. Øh, kan... Jo, den her intro. <laughs> en af den, hvorfor, hvorfor lagde jeg den intro på? Ej, jeg tror, okay, jeg havde stoppet vi den intro dengang. Så skal vi jumpe øh, noget session, og så skal vi også bare jumpe noget normalt, så ja, yep. jeg tænker bare, at vi lige klipper til det, hvor at vi øh, skal til at jumpe. Hey. Kom så, guys, øh, vi potter yes. fint nu. Yes. Så vi har lige oh, ja. Yeah. <laughs> jeg, jeg sagde yes, og så sagde jeg yes, eller... Altså, vi sagde begge to... Jeg, jeg tror, det, jeg tror det, det stadig holder med mig, jeg ved ikke hvorfor. Når der er, når er nogen, der siger noget, så begynder jeg bare yes. Og, og det, det gør jeg sig stadig, åbenbart. Hvad er det på, du lige igen? Oj der... Oh, det, det er, det er spændende, kong. Har du ikke? Nej. Ja, ja der ryger man ud. Oi, så vi Så vi... Så vi. Var det serveren crashed, vi lige fik der? Vent, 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 vent. Er ja, vi sammen med ham der? Okay. Oh, L -l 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 lige hvad sker der her? Hver, øh, øh, for, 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 for. Hvad sker der her? Bare gå lidt tilbage, bare gå lidt tilbage crash, jeg tror jeg eller sådan noget Oh! oh, oh. Yeah, det lækker. Nej, det må ikke ske nu Altså det var bare en helt normal lag, eller hvad? Okay, det, Men okay, crasher, det, det, det kan der, jeg jo godt skrive, der, det? altså det er sket. Jamen så er det okay Nej, fordi nogle gange så ryger vi tilbage Ja Så er vi så er Var det bare... Det var det Så, der var clickbait Det var, det var den video det var simpelthen så spændende. Nå lad os gå videre til næste video. Og den her video. Den her video. Det var simpelthen min allerførste modded video. Jeg nogensinde lavede, Og det var en Feed the Beast mod. Og det var sådan der jeg faktisk. Hvad hedder det. Fandt ud af at moddet faktisk var ret sjovt. Og det var det jeg lærte ret meget. Som jeg så kunne bruge i Troll Wars. Så hvis I ikke har set den her. Så vil jeg ikke anbefale at se den. Hvis jeg skal være helt ærlig. Se min Troll Wars video. De, de er en smule bedre. Men i hvert fald det var er min første modded. Og der havde jeg mit, mit gamle skin på. I kan se det er lidt anderledes, hvis I kan se hovedet. Altså lidt anderledes i forhold til, hvordan det rigtig er. Men lad os prøve at se. Hej og velkommen til. Og oh, det var en, det var en, det var en langsom intro. Hej sammen, og velkommen til. <laughs> I dag så er det bare hej og velkommen til. Næste video, i det? Okay, en lad, lad serie på den her kanal. Um, det her, det er, det bliver en... En serie, som omhandler moddet Minecraft. Og det omhandler Eller ja. serien hedder Feed the Beast Yes der er lad os lige så se. Meget Jeg er af det Ja det, lille var min, det var, min, første oplevelse med alt det her men, Det her det var, det var den mest kedelige video til. Jeg har lige set den jeg hele igennem Det alt for den her episode Det var en sindssygt kedelig video Altså jeg, jeg ved ikke hvorfor Men jeg føler bare at jeg var sådan min, Jeg var mindre hype dengang Og det gør bare at videoerne Bare er ret kedelige Okay men lad os gå videre til det næste Fordi den her ikke Hunger Games og Skywars episode 2 Jeg har åbenbart også lavet en episode 1 Der er en episode 3 der Jeg ved ikke helt jeg har også lavet en episode 1, og det var åbenbart med en af mine venner, og jeg, jeg, jeg bruger ikke den video, fordi jeg ved ikke, om han har lyst til at... Nå den er jo på YouTube. Jeg tror ikke, han har lyst til, at den sådan kommer op igen. Jeg ved godt, jeg må selvfølgelig godt, men jeg tænker, at det er måske også lidt synd for ham. I kan selvfølgelig gå tilbage og se den, hvis I vil. Men nu kommer episode 2. Åh, oh, Den er høj. Det er høj. Det er høj lyd. Det er ret høj lyd, det der. Det er... Øhm, jeg... jeg... Det var hver gang Jeg anede ikke hvordan man skruede op og ned på en video Jeg anede ikke hvordan man redigerede en video Sådan stort set Jeg kunne bare plopte det sammen i et redigeringsprogram Og så rendere det Jeg vidste ikke hvordan man skruede op og ned Og øh... Ja fordi den her var virkelig høj det var det sammen. Og Velkommen til en og... video, hvor jeg sidder og spiller ind i Det er en... rigtigt. Det var mit helt gamle skin. Det var mit gamle skin der. Det var et skin, jeg havde før. Det der ildskin, jeg har nu. Der havde sådan et helt normalt øh, drengeskin, tror jeg. Øhm... Og det var godt nok en skrald computer, det her. Man kunne se min min bar hernede Man kunne se min Jeg spiller i Minecraft 1.8 Man kunne se hvad klokken var Det Men det er 2015 Åh det er lang tid siden Det er det 2015 15. september 2015 Okay det er lang tid siden mm. Og hvad spiller du på? Det er øh, I dag er det I spiller på øh, Vicraft. Nu er det i hvert fald uden Yes Minecraft. Okay lad os lige se Det er virkelig bare Skrald Hvad er det for en kvalitet Prøv at se den der kvalitet Kan I se den der kvalitet Der står HD hernede Den kan ikke gå højere op end 720p Det er det ikke det er Der er 5 pixels Der er 5 pixels Altså okay. Og det lækker Der er 3 fps og 5 pixels see you. Er du sindssyg Det var ikke, det var ikke en god, god dag dengang Åh Aha. Hvordan er der overhovedet 4 mennesker Det er måske nok nogen der har set videoerne efter Der er ikke nogen kommentar Det kan jeg godt forstå Hvorfor er der ikke nogen dislike? Jeg vil, jeg vil dislike, når jeg skal lige logge ind. Ja. Men, altså, hvordan kan jeg overhovedet leve med det der? Men altså, for at være helt ærlig, så at det er det den måde, man starter på. Du bliver nødt til at starte på en eller anden måde. Og om det så er med sådan en virkelig dårlig computer, så bliver du nødt til at gøre det. Jeg hedder Ole Olsen, det kan jeg godt huske. Jeg kan huske det. Jeg hedder Ole Olsen engang I kan se, der står Ole Olsen 1, 2, 3 der. Det var mit brornavn i Minecraft før. Og det var simpelthen fordi, at... Jeg tror ikke, der var nogen grund til det. Jeg tror, ikke, jeg tror mere, det var fordi, jeg ikke havde lyst til at hede mit eget navn. Fordi det var sådan... Ej, jeg vil ikke have, der er nogen at finde ud af, at jeg spiller Minecraft. Siger jeg og har en YouTube kanal Det er lidt mærkeligt Men jeg vil ikke have at nogen skulle finde ud af hvad jeg hed Så jeg, jeg hed Ole Olsen dengang øhm, Og Eller ikke Altså det var mere hvis nu Jeg ved ikke hvordan folk kunne finde ud af det Men hvis jeg havde en bror der hed Morgan Som er mit rigtige navn Så ville folk tænke Åh spiller han Minecraft Og det giver ingen mening Når jeg kigger tilbage på det Men jeg hed Ole Olsen 1, 2, 3 Og det var et uh, mærkeligt navn Men uh, ja så skiftede jeg det selvfølgelig wow. bagefter Er det bare helt normalt. Uh, det er noget Skywars oh, Ja Ja nu er Han hedder Batman hvor er top, Batman? Yes, okay <laughs> Ja, men i hvert fald så har jeg faktisk også en anden video, som er ret sjov Og det er simpelthen en League of Legends video Jeg elsker at spille League of Legends dengang, og det gør jeg faktisk stadig Jeg spiller rigtig meget League of Legends, øhm, det er bare... Ja, det her det er 2016, så det er 3 det er år siden faktisk, er det nu kan jeg se øh, Det er 3 år siden, at jeg optog den her video Og der spillede League of Legends, og det gør jeg stadig, jeg spiller rigtig meget League of Legends øhm, og, Men det vil jeg nok ikke optage nu, for der er nok ikke så mange, der gider at se det Men... Øhm, ja, jeg spiller League of Legends og optog den på min kanal, så hvis I har lyst til at se noget League of Legends som? Okay, det var lidt højt Velkommen til yes. en lille ny video her på kanalen Det er Den en uh, 32 minutter det var, Der var ingen cut Det var bare ren League of Legends Fra start til slut Jeg har prøvet mig med noget CSGO Og det laggede alt for meget Ja Jeg ved ikke om I kan huske det Men uh, hvis vi lige går tilbage igen på min kanal her Og finder noget Det CSGO som jeg refererer til der uh, der Det laggede virkelig meget en... Prøv at se her Prøv at se det der det der kan man ikke. Det går ondt i, det går undre, det går, undre, det går øjnene at se på det der. Altså for det første så kan jeg ikke finde ud af at selvsko. Jeg kan være sådan der i silver eller andet, så er det totalt dårligste. Men for det andet så det lækker så meget. Og jeg tror også der er nogen der kommenteret på det i, i kommentarerne. Laggede Lækket det også for dig i spillet? oh my god, nej, det lækker rigtig meget. Jeg elsker bare altså, det lækkede, fordi det laggede, og det var virkelig, altså det var virkelig soul, men jeg, jeg var bare mega hype, og nu skal jeg spille CSGO, fordi det, dengang der så jeg rigtig meget CSGO, øhm, sådan hvad, hvad professionel, og der var det rigtig kendt, så derfor tænker jeg, min første CSGO video, 100 millioner views, på hot 1 i Danmark, hot 1 i verden, jeg bliver den nye, nye PewDiePie-agtig, tænkte jeg, og så optog jeg det, og så så jeg det laggede sindssygt meget, og så tænkte jeg, okay... Jeg bliver nummer to i verden, okay? Jeg bliver ikke nummer et i verden, jeg bliver nummer to i verden. Og jeg tænkte helt det. Jeg tænkte, okay, det kan godt være, jeg ikke at jeg bliver nummer et. Men jeg kommer stadig deroppe af. Hvad er det, jeg tænkte på, mand? Jeg tog nogle visninger, og alle 200 visninger, det efter, jeg har fået mange subscribers. Dengang, da jeg uploadede den, der fik jeg den en visning eller noget. Jeg ved det ikke. Det er så sørgeligt. Se, han, den, den, den der uh, nice, at du spiller til SGO for to måneder siden. Ja, det er sådan lidt tre år for sent, men de har de kommenteret for tre år siden. Og han, der han kommenterede for to måneder siden, og skrev det lækket meget. Yep, det gjorde det. Okay, men lad os se. Jeg tilbage meget, til øh, jeg ved ikke hvad der. Er. Jeg ved ikke. Op jeg op ved anden regel med at den som siger det først. yes. jeg så bare kommentere. og kommenterer. Åh, de er simpelthen i gang her. Jeg kom yes. lidt sent øh, fra start. Det er simpelthen League of Legends, for der er måske Fri nogen af der ikke kender, I har måske hørt om det, men I kender øh, måske ikke League of Legends rigtig meget, æh, så meget, det, der så der er en... æh, det er simpelthen, det er League of Legends det her, jeg havde, jeg ved ikke hvorfor jeg optog i sådan en, øh... ja, det var en, det var en resolutions, der var sådan nogle, øh, der var sort men... lidt over det hele, men ja, det er en okay, meget kedelig video igen, okay, fordi jeg kommenterede bare på, hvad der skete i videoen, og jeg tror også, jeg siger i videoen, jeg ved ikke, hvad jeg skal kommentere på, jeg var bare helt lost, jeg sidder bare, jeg spiller bare League of Legends, hvad skal jeg sige? Ja, vi tabte ret meget af det her game, det var, ja, det var ikke så godt der var ikke helt så meget at sige i det her spil, tror jeg. Det var, det var bare, jeg vil bare lige fortælle, at jeg spillede lige af lidt. Uh. Okay, men den aller sidste øhm, video, jeg vil vise jer i dag, det er simpelthen min 200 video special video. Ja, eller noget. Øhm, som jeg optog for... Og det er faktisk ikke så lang siden, eller det er to år siden, det er lige præcis to år siden, så nu er vi springet år frem, og det er simpelthen, hvordan jeg laver mine thumbnails, hvordan jeg laver mine thumbnails, ikke, jeg ved ikke, hvordan jeg laver dine. Jeg kan ikke lave dine. Jeg kun lave mine. Jeg ved ikke, hvorfor jeg havde lagt mine som, som stort. Okay, men det er, det er min 200 video special. Lige nu har jeg sådan 700, eller andet, 750 videoer eller sådan noget. Så ja, det er mange videoer siden. Men i hvert fald, så er det, det er to år siden. Og det er rigtigt. Det var min intro dengang. Yes, og der var rigtig mange, der var sure over, at jeg havde taget Svig.dk, tror jeg det var. Jeg havde taget hans intro. Fordi han brugte også den her Og det værste er Den her intro Den havde jeg ingen anelse om At Svig også brugt Det var fordi At jeg havde fundet den Jeg havde bare gået ind på YouTube og skrevet øh, Jeg ved ikke to, 2D intro et eller andet øh, Og så havde jeg fundet den her Og så eller så, så kom der en video øh, med en hel masse intro og så kiggede jeg dem igennem, og så valgte jeg den her, fordi jeg synes, den var sejst. Og så det havde Svig åbenbart også gjort. Han havde dog skrevet i det her hvide havde han dog skrevet Svig.dk i det her hvide Han havde måske lige taget den lidt videre, jeg havde bare taget øh, den her video, men jeg havde ingen som om, at Svig havde den. Og så blev alle sure på mig, for det var sådan, jeg ved ikke om det faktisk står her, øh, jeg ved ikke om folk har skrevet det her. Det kan være, altså jeg tror, at, det, at den her intro, det, er, altså jeg har haft intro på mange videoer, så jeg tror, det var kun de første par videoer, som jeg havde intro på, hvor folk blev sure. Men det i hvert fald, lad os se den. Yes. Hej sammen og velkommen til en 200 video special, fordi som I kan se yes. herop, så er der... Og oh, vent, det var, I kan se her, det er min, den der øh, sangvideo, den havde jeg lige uploadet, og den har kun 157 visninger dengang, ej det var sejt. Den har kun 157 visninger, og nu har den så sådan der, jeg ved ikke hvor mange tusind, 60-70 jeg ved ikke hvor mange den har, 100.000? Jeg kan ikke huske det. Uh, men i hvert fald, der havde den kun 137 visninger, det er ret sjovt. Det er ret sjovt. Og jeg var selvfølgelig i gang med at yes. lave mine 200... Mine, og jeg kan, mine 200, kan faktisk godt huske, 200, hvordan det var, jeg sagde... Yep. Den gang, <coughs> da jeg ikke vidste bedre, der brugte jeg PicMonkey. PictureMonkey, tror jeg det var. Uh, det er en gratis hjemmeside, hvor du kan lave thumbnails. Og det var totalt uprofessionelt at bruge den her gratis. Ej, det er fint nok. Der er sikkert stadig mange, der bruger den. Eller ikke bruger den her, men bruger sådan noget. Men nu bruger jeg selvfølgelig Photoshop, fordi det, det er meget lettere at lave thumbnails i det. Men der brugte jeg det her. Og så viser oh, jeg... Jeg tænkte sådan rigtig sådan... Ej, jeg er god til at lave thumbnails. Så jeg vil vise, hvordan jeg bruger et godt program. Og så gik jeg ind på et eller andet. Fungerer det egentlig stadig der? Men øh, i. Fungerer det her program stadig? Okay, nu er det sådan... Nu er det sådan en free trial-agtig noget. Men dengang, der, der kunne du bare gå ind og... Øhm, og... Ja, og, og redigere de lige med, de med det samme. Så skal I... Nu kan jeg lige sige først. At hvis yes. Jeg vil have... Jeg lad os lige, lige spole en, lidt frem her. Og sådan der, og sådan, sådan der. Hvad er det her for noget? Okay, yes. så det man gjorde, det var at du lagde et billede ind, og så havde du forskellige muligheder, ligesom man normalt har, så har forskellige muligheder, men jeg kan bare huske, at det var fordi, det her det var meget let, altså sådan, der er meget få ting, gør det her, så er der sådan en kæmpe stor crop, hvis du vil crop, skal du trykke på den her kæmpe store knap, der hedder crop, så det var ret let, men man, det, man kunne stort set ingenting, men det skulle jeg heller ikke bruge, for det eneste jeg gjorde dengang, og det eneste jeg, ja, ej, nu, nu gør jeg lidt mere ud af min uh, thumbnail, men i hvert fald dengang, der var det bare et billede, og så tekst, og så mit skin -agtigt. Det var det Der var ikke okay. rigtig noget som helst andet oh. øhm, Og så oh. Ja, så viste oh. jeg bare Hvordan jeg, hvordan jeg lavede okay. oh. en Åh, øh, oh, der er lige en reklame der øh, <laughs> uh, Okay Yes, okay. okay Og så Nu blev det lidt mere øh, Nu blev det lidt mere Hvad øh, hedder det der Det hedder sådan øh, Altså nu gik vi lige med dybden Fordi den her Nu er jeg ved at bruge blender Og det bruger jeg faktisk ikke Det bruger jeg faktisk ikke mere Fordi jeg laver ikke øh, Jeg har ikke rigtig mine skins Op på mine thumbnails mere øh, Men det havde jeg dengang Der havde jeg alle mine skins Jeg ved ikke om I kan se det er der nogle her hernede, hvor jeg har mit skin op? Jeg ja, for eksempel der. Det her skin her, det er en video, jeg lavede. Kan I se mit skin her? Det er, det er et skin, jeg lavede i blender, det der. Øhm, og det er simpelthen blender her. Og så vil jeg vise jer, hvordan man bruger blender. Og, øh, og så fik jeg rigtig mange kommentarer. Øhm, alt muligt med, øh, hvordan man bruger det. Fordi at, at der, der var ingen, der kunne finde ud af det. Jeg ved ikke hvorfor. Men i hvert fald. Så. Og, og jeg, jeg, jeg er faktisk ved, at, ved at, lidt at glemme, hvordan man bruger det, fordi det er så lang tid siden Men dengang kunne jeg godt finde ud at bruge det, og det var alt muligt mærkeligt, men man skulle alt muligt øhm, Jeg kan godt stadig lidt bruge blender, men, øh, men det var faktisk ret sejt, det var ret teknisk, at jeg brugte blender der Jeg havde siddet og lært det virkelig længe, og så til sidst, så kunne okay. jeg så, yeah. øh, så ja, lave mig se selv, gerne. som I kan se her Det er ret sejt, hvis I gerne vil lære at bruge blender, så se den her tutorial, den er faktisk ret god Jeg forklarer ret godt, og nogle gange, hvis I ikke er løgn og jeg skulle på et eller andet tidspunkt bruge min skin, så har jeg faktisk gået tilbage og set den her video, fordi jeg kunne huske det dengang, men jeg har jo glemt det, for det er måske det er jo to år siden, jeg har lavet den her video, så jeg har glemt lidt, og så har jeg gået, altså, åh, Okay, der er lige en reklame der. Det er, det er, er faktisk, faktisk ret sejt. Prøv lige at overveje og, det. Og så når I er færdige, og så bum. Og yep, og så er den simpelthen derinde. Det er faktisk ret sejt. Det synes jeg faktisk selv er ret sejt. Så hvis I gerne vil lære, hvordan man gør. Og så prøv at se nu. Nu kommer det dummeste. Fordi jeg ved ikke, om I kan huske, øh, Er det også ned på den der. Ja, prøv at se her. PvP Okay, wow PvP konge, kan I se der Og faktisk også her, de her tre videoer her Fire videoer, nej, de her tre videoer her Der har jeg brugt mit skin øh, som en blender ting Og så har jeg også brugt øh, et, en, en skrift her Og den måde Jeg brugte skrift på Det var ikke at jeg fandt en skrift her Det var at jeg gik ind på en hjemmeside Og oh, viser er sådan jeg nu. mine thumbnails uh, Der er ikke så meget mere til det Så ja, uh, yeah, det er egentlig bare det Og hvis vi vil have tekst, så kan I enten add tekst her Så I kan finde jeres egen fede tekst Og skrive her oppe Øhm, ja. Det jeg gør, det er, at jeg går ind på cool tekst. Jeg går ind på cool tekst. Jeg, en, jeg og går ind på noget, der så hedder cool jeg en se. tekst her, og det bare gør, at I finder en af teksterne. Skriver hej, 1, 2, 3, et eller andet. Og create logo. Og download. Så jeg downloader et eller andet fra, det er jo fint nok. Men jeg, jeg, kan bare, jeg kigger bare tilbage på det og tænker. Det var da godt nok, altså det synes jeg er meget uprofessionelt at bruge, altså, så viser jeg, hvordan man prøver at blendere, og så går jeg ind på en eller anden hjemmeside og finder en fed tekst. Ja, så kommer det her. Oh, det synes så... jeg er lidt, altså det synes jeg er lidt mere, det er lidt mærkeligt. Men okay, 1, 2, i hvert fald, det var i hvert fald sådan, at jeg lavede jeg mine nej, thumbnails det. dengang. Det ligner meget godt, altså, jeg vil sige, kontrasterne i det billede, jeg lavede der i eksemplet, det er ret dårligt, der er den lille baggrund, og ja, men i hvert fald, så er det simpelthen sådan, jeg lavede min thumbnails. Og det er faktisk ret, det er ret sejt, at jeg kan lave, at jeg kunne finde ud af, Ja, jeg har faktisk glemt det, så jeg ved ikke, hvordan man laver det mere. Men i hvert fald, så tror jeg faktisk, at jeg vil slutte episoden af her. Jeg vil sige tak, fordi I så og med. Hvis der er nogle videoer, jeg skal reagere på næste gang, som I måske I selv har fundet nogle videoer frem af mine gamle videoer, så skriv ned i kommentarerne, øh, din, den her video, der hedder det her eller et eller andet, og så kan I skrive, øh, at jeg skal reagere til den, og hvad, måske hvad tids et eller andet timestamp ind i videoen, som måske jeg sagde noget et eller andet dumt. Eller, ja. så, så er der mange kan jeg lige komme i tanke om nu. Nu er der mange øh, videoer, I kommenterer. at øh, Giv mig, hvis der er det noget, hvor jeg siger noget dumt. Ja, i hvert fald så vil jeg bare sige tak, for, at I kan med. Og så er der ikke andet at sige, Inden at vi ses i næste video. Ej.